Hej så meget velkommen til en video. I dag skal jeg vise, at jeg kan shippe. Undskyld, der er lidt roligt i baggrunden. Det her, det er mit chiptog. Det ligner nok et chiptog, men det ligner mere bare et ræb, der er blevet farvet. Det er det lige nu. Så ja, men jeg skal vise, at jeg kan shippe. Og så slår jeg lige hurtigt rundt om hænderne. Jeg starter med at shippe baglets. Altså sådan her. Jeg kan godt shippe. Det kan jeg godt. Men jeg kan meget mere. Jeg kan blive ved og blive ved. Men jeg skal også vise, at jeg kan shippe baglæns. Det var hårdt, det der. Virkelig hårdt. I skal... Hallo, der man kan godt gå til shipping. Jeg ved bare ikke helt, at man kan gøre det her på møen. Men I skal ikke gå til det. Så man skal shippe cirkler og alt sådan noget. Men så lærer man også rigtig meget om shipping. Men jeg vil sige, at jeg kan shippe baglæns. Jeg shippe ting baglæns til sådan her. Og det kan jeg selvfølgelig godt. Så jeg skal tage mig. Jeg kan både sådan her, og så sådan her. Og så vil jeg kan lige prøve igen. Jeg kan shippe med kryds i. Hvis jeg krydser den sådan her, så har jeg det sådan igennem. Og så skal jeg have igen. Ej, hvor fuck kan jeg ikke. Prøv lige igen. Ej. En gang til. Jeg kan godt. Jeg har krydset mange flere gange. Rigtig mange. Det var sådan lige højt spørgsmål. Derfor når vi har hørt meget på det, så ses vi i min næste video. Hej hej.